tidligere på RSC. Man skal betale for at komme på toilet i København. Du ved, nu jeg er lige kommet med en bus i 5 timer fra Jylland. Og jeg vil gerne på toilet. Og så velkommer I en jyde med at sige, at I skal betale for at pisse. Jeg har lige spildt 5 timer af mit liv på at komme herover. Og så vil jeg have, at jeg skal betale for at komme på toilet. Hvad fanden er det for noget? Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Lotte Christian, bringer en ny episode af kendte YouTuber-showet, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som ikke skal tages seriøst. I dag der kigger vi nærmere på Julia KB's video, hvor hun beskytter sig selv mod sine krænkere. Det bliver en god video for hende, fordi man kan se, at hashplanterne de kører i introen. Og det har virkelig virket på hende. Prøv lige at se, hvor glad hun er. Jeg lagde nemlig mærke til, at de videoer, hvor hun er seriøs og ked af det og sådan noget, der er hashplanterne væk. Nå, men hvordan går det ellers at beskytte sig mod krænkerne, Julia? Der er ikke nogen, der vil holde med mig. Men hvad med hende der, den 11-årige pige, der var på din side? Nå ja, det viser jo at være Fie Laursen, ja. Har du haft held med at finde nogen, der kunne hjælpe dig med at beskytte dig mod mobberne? Heldigvis har jeg haft min gode far med. Din far? Jamen jeg er da sikker på, at han ville kunne komme med nogle gode råd til dem. Det kan vi blive helt sikre med os selv på, hvis vi tager og kigger på nogle af de videoer, han ser på YouTube. Sexy lesbian girl friends kissing. One sexy bitch. Sexy Asian girl dancing in bikini. Ej, jeg skal nok være sød ved jer nu. Prøv at fortælle mig de ting, som går der allermest på. Finder mig ikke i, at alle mulige YouTubers sidder og udstiller mig som noget, jeg ikke er. Men Julia, den joke med hassen der, du ved. Du kan ikke argumentere imod, at has det er godt. Ja, prøv lige at se det store smil, der kommer der. Ej, seriøst, hvad er din plan overhovedet for den video mod krænkerne? Alle krænkerne, dem snakker vi om. Så når jeg uploader den her video om dig, vil du så også tage den op på din kanal, fordi jeg har krænket dig? Ja. Oh fucking yes, man. Så kan jeg også smage lidt af den der trafik, du laver ved at lave drama med vilje. Woo! Må jeg også høre, hvad der gør din video anderledes end andres? Jeg vil ikke bare sidde og snakke, ligesom Hamza og Jackstar. Men er du godt klar over, at der gik sådan cirka 4 minutter, inden du overhovedet kom i gang med det, vi klikkede ind for? Lad mig se, om der faktisk er noget, jeg kan spørge dig om, hvor du ikke kommer til at ligne en komplet idiot. Når det nu er, at du skal lave den her video, hvor du beskytter dig selv mod krænkerne, hvad er det så, der gør dig bedre end dem? Jeg har et ansvar for at være en god rollemodel. Okay. Jamen, hvis du gerne vil være en god rollemodel for børn, synes du så, at det er en smart idé at vise en video for dem, hvor du præsenterer ting som sex, nøgenhed, alkohol, rygning, stoffer, vold. Det kan jo være, at du er en god rollemodel, selvom jeg tvivler det. Hvis det kan lade sig gøre, kan du så komme med et argument for, hvad krænkerne de har gjort imod dig? Det er grov internetmobning. Men Julia, jeg forstår ikke, hvad det er, du siger, fordi de følger jo bare din måde at være rollemodel på ved at lave drama og få views. Du sagde jo selv, at du ønskede at være en god rollemodel. Så hvis du sur over det, de gør, så gør det jo dig... Hvad er det nu, det er for et ord, du rigtig godt kan lide at bruge hele tiden? Nå ja, manipulerende. Manipulation. Nu skal jeg nok lade være med at grave en alt for stor grav til dig, Julia. Er der noget, du kan gøre eller har prøvet på for at gøre dig til et bedre menneske? Jeg har taget det her privat. Nå, det har du. Har du alligevel. Du har taget den privat. Privat, som i at 20.000 har set den video, du lavede, hvor du beskytter dig selv mod krænkerne. Aldeles privat, må jeg sige. Hvis vi nu ser bort fra fortiden og kigger fremad, hvad har du så af planer? Jeg starter en uddannelse her som en socialpædagog. Jamen, du har da også en masse erfaring og viden, du kan give videre til børnene. Has, løgne, drama og en kagerulle, børnene de kan få glæde og tæsk af. Helt sikkert den vej, du skal gå. Ved du hvad, Julia, det holder ikke det her. Du vil smutte ned på politistationen og melde dig selv. Jeg vil smutte ned på politistationen. Min Jedi-evner, de virker hver gang. Det var alt for denne video, drenge og Per. Jeg håber virkelig, videoen gav jer godt grin. I kan vise det ved at give videoen et like. I må utrolig også gerne gå ned og tjekke beskrivelsen ud. Der kan I blandt andet finde min Instagram, Facebook og Twitch, hvor I kan blive mere opdateret på, hvad jeg laver i mit liv. Tusind tak for denne gang, og så ses vi igen på mandag. I vil like og dele denne video og abonnere på min YouTube-kanal. Okay.